Hvis ikke du har set det nu, så vil jeg altså få udgivet merch i samarbejde med First Grade for Strandet. Så det er lækkert, så vi har både t-shirt, hvad hedder det, crewnecks og sweatshirt. Så ind på First Grade, link i beskrivelsen, hvis du kunne lyst til at købe noget Strandet merch. What up, alle mine dejlige freaks. Vi er tilbage her på Strandet, fordi at vi er fanget. Så det er jo slet ikke så tosset. Det er jo Black Week, som folk måske ikke ved. Og derfor så har vi jo op til 75% på Strandet. Der er også, nyt merch, der er kommet, som vi egentlig også hvis lige har sagt lige før. Så det er fedt, der er allerede folk, der har købt det. Det er much appreciated. Det kunne også være fedt. Det vil sige sådan, hvis man... The dream ville være en eller anden dag, man gik rundt ude på gaden, og så er der en eller anden, der løb rundt i en strandet merch, ikke? Det kunne være fedt. Tag lige for den person, du får lov til at få en high five. Eller det vil den person nok få lov til at få. Så det kunne være skidesjovt, hvis det lykkedes en dag. Ja. Så man lige pænt, der er der faktisk et lille event i gang herinde, eller? Og det er desværre lidt for sent at være med i. Vi kan lige sådan se her, hvis vi tror vinder, så kan vi se her, at i bærste, der er allerede alle tre blokke blevet fundet. Så jeg siger bare lige, at der skal ting og sager ind på Strandet her i forbindelse med Black Week. Så det er altså med lige at være inde på vores Discord og være aktiv og lige se, hvad der sker. Fordi så kunne det jo være, at der skete lidt forskelligt, så man kunne være med i forskellige events. Jeg har også streamet en del herinde. Jeg skal også streame her på fredag, og jeg også, man skal streame lørdag. Så... Det er bare, der er sådan en god idé at komme ind, fordi det er jo Black Week, så der holder vi altså lige lidt ekstra giveaways, lidt drop og lidt forskellige ting. Og min key for at være en god dreng. Så skal vi se her. Det kunne også være sjovt for sådan en skide key der. Skal vi lige prøve at starte sådan en drop her igen, og så bare lige starte det lige instant her. I stedet for ligesom sidste gang. Så vi starter uden advarsel. Der var ikke der. Ikke nogen key. Eller ikke nogen der. Øj. Jeg var her. Nej. Øj. Come on. You can do it. Øj. En pot. Er der ikke nogen hernede måske? Ja, der er også en red castle. Øj, hvad var det for noget? IV ikke tosset. Det er jo egentlig bedre præmie, der er generelt. Men det ser ikke lige ud, som om der er nogen piratkeys. Det er simpelthen lidt ærgerligt. Jeg har endnu ikke åbnet en piratcrate, faktisk. Det er sådan lidt ærgerligt, lidt sørgeligt. Men jeg har simpelthen ikke lige været heldig at få en. Men den er så heller ikke ret nem at få fat i den, ikke? Så det er selvfølgelig lidt med det at gøre. Så ikke tosset. Øj, Martin løber. Vi er sammen lige ved at gennemføre, eller ikke lige ved. Vi er ved at være tættere på at gennemføre vores quest her for i dag med 5.000 blokke, vi skal løbe. Og det er altså fordi, vi har det her battle pass også inde på Strandet, hvor at du ligesom kan oppe og sådan noget. Jo, hvor du kan tjene lidt coins. Det er som, jeg tror, det var anden uge i alt, ligesom sådan gennemført sådan med det samme. Så kan man tjene 10 coins på det, sådan helt gratis. Og så kan man selvfølgelig også købe opgradering til Battle Pass og tjene endnu flere. Så det er slet ikke så tosset. Så det kan altså anbefales. En god måde at få fat i nogle coins til en god nedsat pris. Nå, skal vi ikke lige tage vores dansk coin key her? Boom. Og så lige se, om vi er heldige. Dum. Nej, det var vi ikke. Ej, det er også trælt. Nå, så synes jeg også, ud over det, så i og med, at det er Black Week, så skal vi da lige fyre en enkelt. Vi tager lige en raket for held. Boom! Og så tager vi en Black Friday key her. Og så ser vi lige, om vi ikke kan være heldige at få noget legendarisk her. Det kunne altså være lidt lækkert. Se her, vi har nogle powerboo, og vi har noget EV. Og så en masse coins. Så det er en af de ting, vi ender med.
så er det bare lige spørgsmålet, hvad det rent faktisk bliver. Det bliver 50 coins, ikke tos, ikke tos. Nu har jeg jo snart her, lad os have en stjæl, så 10, ja, 1000 coins for mig her den anden dag, en eller anden grund. Så det var ikke så godt. Så men jeg tænker, vi skal op en dag lige at slå Lasse. Jeg tror, han har 17k coins eller sådan noget. Så vi må heller lige lade mig bruge en masse coins her. Men man ikke det snart bliver bedre der. Goddag. Nå, jeg tænker egentlig lige, vi skal se, om vi kan prøve at sælge lidt i dag. Fordi jeg har altid haft lidt problemer med at sælge. Jeg opdagede simpelthen i dag, der så måske en fejl. På et eller andet tidspunkt, så har det gamle system her med lave simpelthen forsvundet. Og det er sådan lidt utilfreds med. Så det fik vi altså lige lavet igen her. Så hvis vi lige tager 3 og ja, lad os bare tage det hele her. Og så prøver vi lige at finde et crafting table. Hvornår var det? Det var noget med, at du var heroppe, ikke det? Yes. Og så laver vi lige en til brød her. Fordi nu har jeg gjort sådan, at man igen har mulighed for at... hvad hedder det? Der er det der lave noget. Det var simpelthen lavet om til obsidian med en fejl. Øj. Og nu har jeg lige fået det lavet tilbage igen til... ikke obsidian. Giv det med en, det jeg siger. Ja. Så forhåbentlig så kan vi med det lige heldig at komme ned. Problemet var, at der var simpelthen så mørkt, at jeg kunne aldrig se, hvor jeg skulle hen. Og så døde jeg simpelthen. Det var sådan lidt dumt. Har vi ikke noget her? Der har vi ikke, eller hvad? Har vi så fået donut eller noget? Jo, vi har lige lidt der og lidt der. Og så tager vi også lige et sværme. Der er også lige en donut, lidt brød her. Tak. Det tager vi gerne. Godt. Lad os prøve at se, om vi kan løbe en tur ned i Black Market her. Så ser vi, det ikke lykkes den her gang. Nu er det i hvert fald lidt nemmere. Specielt hvis ikke man har Depth Strider sko. Fordi at der er lige det der trick med sådan at svømme ind i lavet. For at få lidt luft. Jeg tror, at jeg har ikke Depth Strider på det. Nej. Så det skulle gerne være til min fordel nu her. Så vi krydser fingre for, at det rent faktisk lykkes at komme ned. Nu kan vi se, at nu er der lige pludselig lidt lave her. Og så nummer to her, der tager man altså lige og hopper ind den og ud igen, fordi så har man fuld luft igen. Og så skal vi ned her. Og så fortsætter vi her. Og så har vi rent faktisk vores Black Market her. Ah, det er smukt. Sidst jeg var på livestream, prøvede at komme herned. Det kunne simpelthen ikke komme herned. Jeg kunne ikke se noget. Så nu er det altså fikset, det beklager jeg. Jeg ved ikke lige, det må være på et eller andet tidspunkt, vi har flyttet server eller andet, det er gået galt. Så, yes. Brød. Hvor er det henne? Der er et. Det går lige lidt langsomt. 10 styks. Det kan vi lidt bedre klare. Så må vi se, jeg kan vide, hvor mange penge vi kan få, om vi kan være klar til at rank op til Kara. Uff, det går godt hurtigt. Og så alligevel ikke. 95.000. Jeg håber faktisk, det var lidt mere af det der. Så skal vi gå lige til at sælge lidt mere. Vi kan dog også få 10 hayblocks. Vi havde lidt hayblocks dernede, men det er ikke helt nok. Der er lige selv en af dem, og så super. Godt, så er det lidt spændende, om vi kan komme op herfra igen. Så tager vi lige og zoomer helt herind. Og så løber vi hen og her. Så skal vi opad. Der har vi vores lave der. Så tager vi lige her og hopper ind og ud. Og så kører vi forbi her igen. Det er egentlig sjovt, det sådan er muligt at lave det her med lavaen. Det tog også lige et par forsøg, vil jeg sige, før jeg lige fandt den rigtige, den rigtige måde at gøre det på. Så den ikke bare blev til obsidian med det samme. Nej, nice, så er vi altså oppe på 96k. Og noget tættere på de her sådan, 250k, vi skal bruge for at rank op. Så det er slet ikke tos. Men jeg tænker faktisk lidt her i en kommende video. Nu må jeg ikke sige det til nogen, vel. Men jeg tænker lidt, at nu Lasse han 2.000 coins for mig. Og jeg har hørt lidt om, at han har en hemmelig hytte oppe i H, som det kun er admins, der kan gå ind i. Og den tror jeg faktisk ikke, jeg har godkendt.
Så jeg tænker lidt, at det kunne jo være, vi ved et uheld kom til at besøge den på et tidspunkt. Og jeg tror måske, jeg har fundet en måde til sådan lige at hoppe op i H og hoppe ned igen. Så hvis nu I godt kunne tænke det, så kan det være, at vi i næste video her, hvis I lægger et like, simpelthen lige tager ned til Lasse, og, eller prøver hen til hans base og rode lidt med det. Måske lige lave en lidt bedre prank. Måske lige smadre lidt. Måske lige se, om vi kan finde lidt TNT. Det kunne jo være lige lidt grinere. Så men, jeg tror, det var alt for den her video. Hvis I gerne vil se mere, så husk at smide et like. Og ellers så ses vi forhåbentlig snart, alle mine dejlige freaks. Hej hej!